Christoffer Boateng, det forår, som du personligt går i møde nu, hvad er det for et forår? Det er et rigtig spændende forår, fordi vi har fået, der er sket en masse ting i Næstved. Vi har fået nye ejere, der er kommet en masse nye spillere, og vi er gået på pause med en rigtig god placering i rækken. Så det bliver et rigtig, rigtig spændende forår for hele truppen og hele rækken. Og vi håber og tror på det bedste. Hvad er det for dig rent personligt? Hvad vil du gerne opnå? Jamen, jeg vil gerne score lidt flere mål og lægge lidt flere oplæg til mine medspillere. Spille de andre gode. Og lige nu vil jeg bare gerne være min skade kvit, så jeg kan blive klar i en fart. Men ellers så synes jeg det med, at man falder hurtigt ind på holdet, er en vigtig faktor for at kunne præstere personligt. Og det synes jeg har gjort. Det kan sagtens blive bedre, men det er i hvert fald en vigtig faktor for, at mit forår kan blive godt.